Hej, jeg vil gerne vise dig, hvor let det er at bogføre, selvom man ingenting ved om bogføring. Og jeg ved absolut intet. Så jeg din via uh, iPhone-appen, vi har også en til Android. Så hver gang jeg er ude, og, og, og jeg får en kvittering, så kan jeg lige tage et billede af den, og så kommer den op som klaget her, og det er den, du ser her. Jeg har været på Brede Spisehus, dejligt sted, fik en god frokost med en forretningsforbindelse, og snålet for 647 kroner. Det første, jeg gør, det er ligesom at sige, jamen, det er uh, ud af mit bankkonto. Det næste, og nu kommer det magiske, jeg begynder at skrive restaurant. Og alle de andre, der har været på restaurant øh, af, af dine evbrugerne, jamen øh, hver gang de har valgt en konto, jamen så hvis man kan se, at der er mange af dem, der har valgt den, så præsenterer vi den her og beskriver den. Det man kan se her, der er to scenarier, jeg vælge mellem. Du er ude at spise med en forretningsforbindelse, den er jo rigtig nok, og de giver delvis fradrag. og den anden, det kunne være, at din ansat har været på restaurant, eller bla bla, bla og det er fuldt fradrag. Men jeg må være ærlig og sige, at sige, det var altså denne her. Så jeg vælger det scenarie, og ud fra det, jamen så vælger en repræsentation, repræsentation, restaurant for så osv., det vil sige den rigtige konto, og der er noget med delt moms og alt muligt. Jeg har ikke en klar forstand på det, men det fede er, at det tager Dineo så af, baseret på, hvad alle andre brugere har valgt. Så jeg skal sådan set bare nu skrive 647 kroner, sådan der, og så skal jeg gå ned, og så bogfører jeg billedet på den her måde. Så i løbet af noget, der ligner, <coughs> undskyld, i løbet af noget, der ligner øh, 30 sekunder, jamen, så har jeg bogført et billede af, som hvis jeg ikke var bogholder eller revisor, havde faktisk været umuligt for mig at gætte på den rigtige måde. Men fordi at øh, Dineo har mere end 20.000 øh, virksomheder, der bruger øh, systemet, jamen, så bliver det klogere for hver ny bruger, der kommer. Og det betyder, at øh, på baggrund af alt det, jamen, så øh, får du en masse hjælp til at bogføre dine ting. Så du skal ikke vide en klap om bogføring. Det er sgu da smart, ikke?